Snart kommer Min søsters børn og guldgraverne. Glæd dig til at møde Blob, Pusle, Michael, Jan, Amalie, Onkel og fru Flint i Min søsters børn og guldgraverne. Blob, hvad laver du? Vi lader skyde til skydefar. Men ikke pege på onkel, men den... Men hvad gjorde han så med alt det guld, de havde fundet? Jeg har jo arvet et kort. Det kort skal vi have fat i. Ja. Guldet er forbandet. Folk bliver tosset af det. Amalie, vi kan blive stinkende rige. Men minen ligger jo langt ude i ødemarken. Tag med på et fantastisk eventyr i den kanadiske vildmark. Pusle? Blob? Jeg har lagt jer på en bjørn. Sagde han ikke, at vi skulle kigge os efter for flot? Og med flot kan man vist ikke være grundig nok. Jamen, så er det store spørgsmål bare, hvor starter vi? Måske mellem... tæerne. Vi er nok nødt til at gå tilbage nu. Michael! Der er noget inde bag klippen. Nitroglycerin. Det går hovedet! Jeg har taget troven, boss. Min søsters børn og guldgraverne. Det var sjovt! En gang til! Lander her i biografen i vinterferien.